Og lige kort om mig selv, for det er relevant at lytte til mig. Jeg er uddannet i filosofi og videnskabsteori, og jeg arbejder blandt andet med at holde foredrag om, hvordan vores bevidsthed kan videreudvikle sig. Og for at forstå det, er det vigtigt at vide noget om, hvordan den har udviklet sig hidtil. Og her er det, der skete i havnebyen Milet for 2600 år siden centralt. Der skete en revolution i menneskets tænkning. Og det er det, jeg vil dykke mere ned i nu. For at forstå, hvad det var, som Thales, han gjorde, hvad det var så revolutionerende ved det, han sagde, er det nødvendigt at forstå, hvordan man tænkte dengang. På Thales tid, når man kiggede op på himlen, så man ikke nogen dybde. Det gør I faktisk heller ikke. I kan ikke se, om stjernerne eller solen er længst væk. Men dengang troede man, at man levede i en kugle. Man kendte ikke til naturloven. I dag kender vi Albert Einstein som et sjældent geni. Så der er faktisk ikke noget at sige til, at man i oldtiden troede, at det var lige uden for den menneskelige erkendelsesevne at sætte sig ind i, hvordan tilværelsen af naturen egentlig hænger sammen. I stedet opdagede man historier om, hvordan tilværelsen hænger sammen. Mytologi. Når det tordnede, sagde man, det var forårsaget af gudens søvs. Og når der var jordskælv, var det forårsaget af jordrysteren Poseidon. En af de mest autoritative skikkelser i datidens Grækenland var Hesiod. Han var digter, og han skrev blandt andet et værk, som hedder Teogonien. Det betyder gudernes fødsel. Og på mange måder er det et absurd værk. Den ene gud efter den anden føder hinanden og skaber tilværelsens variation. Det er et værk, som er uden egentlig argumentation for sin påstand. Det er baseret på overleverede fortællinger. Man kan tro det, eller man kan lade være. Et sted skriver Hesiod, at titanen Kronos blev så sur på sin far, himmelguden Uranus, at han skar hans testikler af og kastede dem i havet. Og i det hvidlige skum, der opstod, fremkom elskovens gudinde Afrodite. Og det er sådan, man i datidens verden forklarede elskov. Det var en irrationel verden. For det rationelle argument er et argument, som er åben for at kunne modbevises, såfremt det er forkert. Men der var ikke nogen egentlig argumentation. Hvis I er en samtale med nogen, der er en diskussion, der er gået i hårdknud, så prøv at spørge dem, hvordan skal jeg egentlig kunne modbevise din position, hvis det nu var, at den var forkert. Hvis de ikke kan svare med nærmere og eftertanke, så kan I godt begynde at antage, at deres position er irrationel. I Milet, en by, der ligger i dag på Tyrkiets vestkyst, der var der en livlig handel for 2600 år siden. Byen lå mellem store civilisationer som den babylonske og den egyptiske. Og de kom og handlede i Milet, som var en græsk bystat. De handlede med olivenolie, skulpturer og især slaver. Egypterne og de handlende, der kom til Milet, havde andre mytologiske forestillinger, end man havde i Milet. Og Milet var en ung græsk bystat, som var blevet til væk fra det græske fastland på den anden side af det ægæiske hav. Så derfor var man modtagelig over for nye indtryk.
en af dem, der boede i Milet, var Thales. Vi ved næsten ingenting om Thales, men vi ved lidt. Han var handelsmand fra en højtstående familie. Styrkede han vist nok gymnastik i sin fritid. Han var en beskeden mand, og så sagde dommen, at han var så nysgerrig, at han gik og kiggede stjerner, hvorpå han faldt i en brønd. Thales tog konsekvensen af de modstridende mytologiske opfattelser. Og han gjorde sig den utrolig optimistiske tanke, at mennesket med vores forstand og vores sanser kan sætte os ind i, hvordan tilværelsen virkelig hænger sammen. Thales sagde, at alting oprinder fra vand. Muligvis har han haft den tanke fra mytologiens verden, men Thales argumenterede for sin påstand. Vi ved ikke præcis, hvordan han argumenterede, men Aristoteles skriver, at et godt bud er, at han så vandet som det livgivende princip. Frø i jorden er vandholdige. De er fugtige og dermed vandholdige. Og selv solen virker til at trække vanddamp op i tusmørket skær og ernære sig derved. Nogle af jer kender måske udtrykket, solen trækker vand. Thales teori var rationel, fordi han argumenterede for sin påstand. Han var åben for kritik. Det ses især igennem hans elev Anaximander, også fra Milet, omkring 15 år yngre end Thales. Han gik i rette med Thales teori om vand og sagde, at vand kan ikke være tilværelsens udgangspunkt, for vand har en modsætning i ild, så ilden vil blive udslugt i tilblivelsesprocessen. Tilværelsens grundstof, eller arke på græsk, må være et stof, der ikke har en modsætning, og det stof kaldte Anaximander for apeiron. Her har vi for første gang i historien et eksempel på en elev, der sætter sig op imod sin lærermester. En ny tradition er opstået. Thales gik i rette med mytologiens måde at forklare tilværelsens sammenhæng. Det ansporer Anaximander til at tænke sine egne tanker. Thales opfandt traditionen for at tolerere kritik. Den tradition, som vores demokrati baserer sig på. Anaximander byggede videre på Thales tanker. Det er også en ny tradition at bygge videre på hinandens tanker. Det er det, der har ført den enorme videnskabelige udvikling med sig, som vi står midt i i dag. Det var ikke en selvfølge, at den her tradition opstod. En tradition er noget, der kunne have forholdt sig anderledes. Man har sit armbåndsur på venstre hånd, fordi man lige så godt kunne have haft det på højre. Vi kender alle til mennesker, der ikke er åbne for kritik. Kulturer, der ikke er åbne for kritik. Og vi kender til mennesker, som tror, at de kan gøre en forskel ved at fortælle og give gode råd, som blot er baseret på deres egne personlige erfaring. Det rykker ikke noget. Man kommer ikke vejene. Man starter forfra fra generation til generation. Man kommer ikke ud af junglen. Hvordan lod det sig gøre for Thales at starte den her nye tradition? Ifølge filosofen Edmund Husserl
så startede filosofien med enkelt individer, såsom Thales, der levede det filosofiske liv. Det inspirerede andre til at gøre det samme. Det førte nye former for kommunikation med sig, som spredte sig over landegrænserne. Man kan forholde sig til det i forhold til den moderne fodboldverden. Hvem er det, træneren efter en kamp skylder skylden på, hvis han har tabt en kamp? I må godt svare. Dommeren. Netop. Det er dommeren. Ser I nogensinde træneren efter at have vundet en kamp sige, at det var dommerens skyld? Det sker aldrig. I den moderne fodboldverden er der en kultur, som ikke har internaliseret den kritiske sans. I hvert fald ikke i den måde, de udtrykker sig udadtil. Men man kan forestille sig, at hvis en højtstående træner, Guardiola, han gik ud og i sine handlinger opførte sig objektivt, anerkendte, hvis det var dommerens skyld, hans hold havde vundet. Og hvis han oven i købet kritiserede alle de andre trænere, der ikke forholder sig objektivt, ikke har den her kritiske sans, at det ville få nogle andre trænere til at følge hans eksempel. Det ville føre nye former for kommunikation med sig. Det ville sprede sig over landegrænserne, og en ny kultur kunne opstå. En ny, mere kritisk kultur. En selvkritisk kultur. Husserl siger, at Thales levede det filosofiske liv. Men hvad vil det egentlig sige at leve det filosofiske liv? Her har Aristoteles en historie, der illustrerer det meget godt. Han skriver om Thales, at Thales havde forudset, at vejret den følgende sommer ville blive gunstigt i forhold til olivenhøsten. Derfor opkøbte han retten til alle olivenpresserne i Milet og i nabobyen. Da hans forudsigelse viste sig at holde stik, og alle havde brug for olivenpresser, solgte han dem til den pris, han selv fastsatte. Aristoteles skriver, at Thales gjorde det for at vise, at filosofer kan tjene penge, men går op i andre ting. Han tilføjer så, at hans forudsigelse ville have været, eller Thales ville have tjent penge, uanset om hans forudsigelse af vejret var korrekt eller ej, for han havde jo monopoliseret markedet. Dels er det interessant, at man skriver om Thales, at han kunne gøre en meteorologisk forudsigelse. Det viser noget om, at han har tænkt videnskabeligt. Spørgsmålet er så, hvis Thales ikke gik op i penge, hvad gik han så op i? En af dem, som Thales rådgav, var Pythagoras. Og Pythagoras formulerede begrebet filosof. Det betyder kærlighed til viden. Og filosofi handlede i begyndelsen om viden for videns skyld. Den filosofisk videnskabelige tradition kunne næppe være opstået, hvis det havde forholdt sig anderledes. Det bragte ikke noget mad på bordet om vand eller apeiron og tilværelsens grundprincip. Eller om det var atomer for den sags skyld. En teori, der var en direkte udløber af Thales' teori om vandet, som Demokrit formulerede 150 år efter Thales' liv. Aristoteles skriver, at filosofien kunne opstå i Milet, fordi der her for en meget sjældent gang skyld var en gruppe af rige handelsborgere, som havde tid til overs til at tænke på andet end livets fornødenheder og interessere sig for viden for videns skyld. Igen er det her ikke en selvfølge. I dag er det stadig svært at få penge til grundforskning,
så man ikke ved, hvad der kommer ud af, og om det overhovedet har nogen nytteeffekt. På det studie, jeg studerede på RUC, har de måttet skære ned på antallet af ansatte filosofer i en tid, hvor maskinerne laver mere og mere af vores arbejde. Det er lidt interessant og mærkværdigt. I Kina og Egypten havde de ikke egentlig videnskab i oldtiden, for de var kun interesserede i, om tingene virkede i den konkrete sammenhæng, de benyttede dem. Grækerne prøvede at finde ud af, hvordan man kan bruge dem i forskellige sammenhænge. Egypterne havde en form for matematik, men de spurgte kun, virker det her? Grækerne formentlig Thales og Pythagoras spurgte, hvorfor virker det her matematik? Og dermed opfandt de det matematiske bevis, som ligger til grund for al moderne matematik. Den filosofisk videnskabelige tradition er kun opstået én gang, et sted i verden, i Milet med Thales og hans efterfølgere, de joniske filosofer. Og den gik væk igen i 1000 år, kom igen i omkring 1200-tallet. Hvordan kunne det lade sig gøre for Thales at starte den her tradition? Hans teori om vandet var så dårligt begrundet, at Anaximander gik i rette med. Han må have haft en høj status, og det havde han formentlig blandt andet fået ved, at han var en respekteret politisk rådgiver. Muligvis har han været årsag til, at Milet ikke faldt i hænderne på fremmede magter. Det gjorde byen to generationer efter Thales levede, og det blev aldrig den samme igen. Det var et held, at den filosofiske tradition overlevede, blev ført over for det græske fastland. Så udover det var Thales også manden, der sagde, at man bedre kan navigere efter stjernetegnet lille bjørn i stedet for store bjørn. Og det havde stor betydning for de lange maritime handelsruter. Han havde et højt status, men igen, det var helt exceptionelt, at den her nye tradition kunne opstå. Man gik fra at tro på mytologi og guder alle vegne, til at Xenofanes, som levede, som blev født, mens Thales stadig levede, var enormt skeptisk over for det her verdensbillede. Derfor er det meget interessant, at Thales er blevet sat i forbindelse med en af oldtidens mest spektakulære videnskabelige opdagelser. Herodot, som var en historiker, der levede 150 år efter Thales, han skrev, at meterne og lydierne, de slås ved Hallisflodens bredder. Og pludselig blev dag til nat. Derpå nedlagde de straks deres våben, indgik en våbenhvile og sluttede fred. De så det som et tegn på, at guderne var vrede over, at de slås. 5 års blodig krig var slut. Og Herodot skriver han videre, at Thales havde forudsagt dette fænomen. Thales havde forudsagt en solformørkelse. Men hvordan i alverden kunne han forudsige en solformørkelse? Den næste korrekte forudsigelse lå mindst 400 år længere frem i tiden. Og hvis han kunne forudsige en solformørkelse, hvorfor så ikke flere? Det, der er interessant ved historien, er, at den er relativt sejlivet. Aristoteles, en af Aristoteles' bedste elever, Eudemos, han skriver, at både Xenofanes, Demokrit og Heraklit var imponeret over Thales bedrift og blev opmærksom på Thales på grund af den bedrift.
Xenophanes, som jeg har nævnt, må have kendt en masse, der har bevidnet, at den her forudsigelse skete. Og Xenophanes var meget kritisk over for både Thales' teorier og over for mytologien. Xenophanes sagde, at hvis heste havde arme og kunne tegne, ville de tegne guder, der lignede heste. Nogle af jer har stiftet bekendtskab med Xenophanes i dag, da de går op ad trappen. Han levede som omrejsende musikant, der sang om vin, spiller og fester. En måde, man er gået til den her historie om solformørkelsen, som fandt sted i dag for 2600 år siden. En solformørkelse, som muligvis har givet Thales den status, der skulle til for, at man begyndte at lytte til hans anderledes måde at tænke på. Noget tyder på, at han 3 år efter solformørkelsen blev udnævnt til en af Grækenlands 7 vismænd. I oldtiden sagde man, du er en rigtig Thales, på samme måde som vi taler om, du er en rigtig Einstein. Det man siger, hvis man er kritisk over for den her historie, er, ja, Anaxagoras, om ham sagdes det, at han havde forudsagt et meteornedslag. Det kan ikke lade sig gøre, det er en røverhistorie. Og det samme er måske tilfældet med Thales. Men Anaxagoras, han forudsagde faktisk et meteornedslag. For han sagde, at himmellegemerne består af fast materiale. Og i 467, før vores tidsregning, faldt der en kæmpe meteor ned midt i Grækenland. Den var på størrelse med en varevogn og var en turistattraktion mere end 500 år senere. Grækerne så det som et bevis for, at Anaxagoras teori var korrekt, og i den forstand havde han forudsagt et meteornedslag. Måske er det på lignende måde, at man skal forstå teorien om Thales forudsigelse. Måske har han sagt noget med, at solformørkelser var ikke mere end 6-7 minutter. Måske har han sagt noget om, at der vil ikke være så meget vanddamp for solen at trække, så den vil slukkes på et tidspunkt. Måske har han gjort en masse af den slags forudsigelser, og den mest spektakulære forudsigelse viste sig tilfældigvis at være korrekt. Vi kender til moderne økonomer, som er blevet berømte, fordi de har forudsagt en børskrak. Men hvem ved, hvor mange gange de har taget fejl? Er de blevet rige på aktiehandel? Den nyeste teori omkring solformørkelsen står Dirk Kupri for, en astronom. Han bemærker, at der var faktisk rigtig mange solformørkelser over milet i Thales voksne liv. Og de ligger alle sammen i 3 kløer, hvor der er 17 måneder mellem hver solformørkelse. Næsten alle sammen. Måske har Thales set et mønster, gjort sin forudsigelse. Den viste sig at være korrekt. Mønstret var et tilfælde. Men blot det, at Thales har forsøgt at se et mønster i solformørkelsen, var revolutionerende. Han har troet på, at han kunne sætte sig ind i naturens egentlige sammenhæng, at der var nogle regelmæssigheder. Historien om, at Thales har forudsagt en solformørkelse, vidner om, at man har vidst om Thales, at han tænkte anderledes. I oldtiden troede man på, at Thales havde forudsagt en solformørkelse. Det satte tankerne i gang. Det skabte og med til at skabe et brud med mytologien og føre i retning af videnskabelig tænkning. Kubris teori er blevet kritiseret af Miguel Nacarraga. Jeg kan ikke sige det ord. Jeg prøvede at lære det med en fra Spanien i går. Det lykkedes. Men jeg må få det på skrift. Men han arbejder som astronom på Max Planck-instituttet i astronomi i Heidelberg i Tyskland. Han siger, at du har glemt en solformørkelse.
Den var godt nok meget svag, men den lå i horisonten, så den var let at se. Og jeg har så talt efter, og den ligger også 17 måneder inden den næste solformørkelse. Så på alle omstændigheder har historien om Thales solformørkelse haft en betydning for vores tænkning. Man siger traditionelt set, at Thales blomstringsdag er dagen for solformørkelsen. Den 28. maj 585 for vores tidsregning. Og der er tale om den solformørkelse, der fandt sted den 28. maj. Det har været op at vende, at det kunne være en anden solformørkelse. Men det er blevet tilbagevist. Men hvad er egentlig filosofi og videnskab? Thales startede en filosofisk videnskabelig teori. Hvad er forskellen på de to fænomener? Det er notorisk svært at definere. Men en måde at se det på er, at jeg først forholder sig til, at Thales sagde ikke kun, at alt oprinder fra vand. Han sagde også, at jorden flyder på vand, og dermed holder sig oppe. Dermed forklarede han et meget mystisk fænomen. Ydermere sagde han, at jordskælv skyldes bølgebevægelser i jorden under vand, ifølge oldtidens fragmenter. Det er nogle få fragmenter, stykker litteratur, vi har alle de her informationer fra. Han sagde ydermere, at magneten må være i sjælen, for sjælen er det, som der kan skabe bevægelse uden selv at være bevæget. Magneten er i live. Det samme gælder rav. Når man knupper rav, får det en tiltrækkende effekt. Vi kender det i dag som statisk elektricitet. Tilsyneladende er naturens fænomener i live. Når man undersøger det nærmere, finder man ud af, at de er i live. Og vand er det livgivende princip. Thales teori hang sammen. Han sagde ydermere, at alt er fuld af guder. For Thales boede guderne ikke på Olympus, Grækenlands højeste bjerg, som man ellers sagde i mytologien. De var et princip, der var inde i alt ting. Det, som vi måske i dag kender som, at alt ting følger naturens love, naturlovene. Thales havde en interesse i at beskrive tilværelsen i sin helhed, så overordnet som muligt. Han ville prøve at forklare, hvordan tilværelsen overordnet set hænger sammen. Og filosofi handler om at forsøge at beskrive tilværelsen på så overordnet vis som muligt. Og ud af denne her overordnede helhedsbeskrivelse fremkommer de enkelte videnskaber, de afgrænsede videnskaber. Videnskab handler i høj grad om at forsøge at reducere tilværelsens kompleksitet, så den er lettere at forstå. Thales forsøgte at reducere tilværelsens kompleksitet med sin teori om vandet. Det kunne forklare en masse fænomener på mere enkel vis. Udover det handler videnskab også om at bygge videre på hinandens tanker, og om at være åben for kritik af sine tanker. Igen, årsagen til, at vi har vores moderne samfund, er de utrolige ting, der skete i Miletus og i området omkring. For at være åben for kritik, for at kunne indgå i en dialog, må man være åben for, at man måske tager fejl. Det er måske bedst eksemplificeret ved sætningen, det eneste jeg ved, er, at jeg ingenting ved, Aristoteles eller Sokrates sætning. For at kunne have en dialog sammen,
må man være åben for, at det man tror, det man mener, er forkert. Det var en ny tradition. Spørgsmålet er, hvorfor vi skal fejre Thales i dag. Eller inden jeg går videre til det, så kunne jeg godt tænke mig at give et lille eksempel, så I også ligesom kan være lidt med her. Et lille eksempel på, hvor originalt det var, I tænkte dengang. Det første eksempel, det er Anaximander, som var den første, der hævdede, at jorden svæver frit. Thales elev. Han var også den første, der sagde, at stjernerne er i forskellig afstand til jorden. Udtrykket sol, måne og stjerner kommer formentlig fra ham, for han troede, solen lå længst væk, månen lidt tættere på, og stjernerne var tættest på. Anaximenes sagde, at komprimeret luft er kold luft, og udvidet luft er varm luft. Hvordan fandt han ud af det? Prøv en gang at pust på jeres hånd med åben mund, sådan her. Er det varmt eller koldt? Varmt. Det var. Prøv at puste på jeres hånd med lukket, mund. Er det varmt eller koldt? Koldt. Komprimeret luft er koldt. Udvidet luft er varm. Det er virkelig smart ting. Det er forkert, men det er smart ting. Hvorfor skal vi fejre filosofien i dag, når der nu er usikkerhed om den her solformørkelse, som Thales nu også har forudsagt, den her solformørkelse? Filosofi og videnskab er en tradition. Vi kunne have valgt en anden tradition. Og til traditioner hører mærkedage. Hvad ville kristendommen, den kristne tradition, være uden juleaften, hvis man ikke fejrede dets udgangspunkt, Jesus fødsel? Det ville ikke være helt det samme. Den ville ikke være lige så stærk. Skulle vi ikke fejre juleaften, fordi vi nu ved, at der er usikkerhed om, hvornår Jesus nu egentlig blev født? Jo da. Det er lige meget, om han blev født i august. I virkeligheden er det ikke. Hvad med dem, der er født i et skudår? Skal de ikke fejre fødselsdag hvert år? Det gør de da. Den filosofisk videnskabelige tradition mangler dens vigtigste mærkedag. Thales blomstringsår. Den filosofisk videnskabelige traditions blomstringsår. Thales er bredt anerkendt inden for i hvert fald vestlig filosofi som den første filosof. I dag fejrer vi den filosofisk videnskabelige traditions væsentligste mærkedag. Det kan i hvert fald blive. Til traditioner, til mærkedage, hører ritualer. Og jeg kunne godt tænke mig, at der var et ritual, som handlede om noget med at tale om fremtiden, ligesom Thales gjorde. Jeg vil også lige, inden jeg nævner det her, sige, at det er jo en fantastisk symbolsk dag. Thales gjorde en forudsigelse, det endte en krig. Bare historien er jo god. Og vi har brug for historier for at have noget at relatere til. I virkeligheden er det filosofi, der virkelig får tankerne i gang for os til at forstå verden, bygget op omkring historier. Det siger i hvert fald filosofen Daniel Dennett, og han eksemplificerer med Platons hulelignelse, som I måske kender. Glimrende historie om, hvordan man er folk er fanget i en hule og kun ser skyggerne, fordi de ikke kan se, hvad der er bag til, hvor solen skinner ind. Thales, historien om Thales er en fantastisk historie, der fænger. En tradition, man kunne, eller et ritual, man kunne begynde, er ved at spørge en af verdens mest anerkendte videnskabsmænd,
Hvad vil dit råd være til de generationer, der vokser op om 100 år? Hvis du skulle give dem et intellektuelt råd, hvad vil du så sige? Det spurgte jeg Harald von Surhausen om. Han er en af verdens mest anerkendte kræftforskere. Hvis nogen af jer har fået en HPV-vaccine, så kan I takke ham for det. Han fik tildelt Nobelprisen i medicin i 2008, og han svarede mig. Han skrev, jeg tror ikke, jeg kan svare på en måde, der lever op til det her fremragende arrangement, som fejrer en åbenlyst vigtig dag. Alligevel gjorde han et forsøg. Og han skriver sådan her. Try to develop original ideas, inform yourself widely, and think occasionally in a transverse way. Work persistently, be suspicious of dogmas, and do not always trust your peers. Jeg lovede Surhausen, at jeg ville gøre mit for, at hans råd til de generationer, der vokser op om 100 år, vil blive læst op her igen om 100 år. Til sidst, inden debatten er fri, vil jeg lige opsummere på de sidste 2.600 års filosofi og videnskab, som jeg ser. Filosofi er indholdsløst uden videnskab. Og videnskab er retningsløst uden filosofi. Videnskaben interesserer sig for enkelte områder og har ikke det overblik, der skal til for at finde ud af, hvor det hele bevæger sig hen samlet set. Jeg spurgte en, der har studeret nanoteknologi, hvad med faren? Og han sagde, det ved jeg ikke, det har jeg ikke kommet på. Men jeg har hørt, at det også kan være farligt. Og han tænkte sig lidt om, så sagde han, nå ja, så skal det være sådan noget med nanorobotter. Men det er først om 100 år, det skal du ikke bekymre dig for. Jo, det skal jeg bekymre mig for. For tænk, hvis videnskabsfolk for 100 år siden havde sagt det samme. Vi er nødt til at have filosofisk refleksion. Vi er nødt til at have nogen, der tænker overordnet. Vi er måske alle sammen nødt til også at forholde os til tilværelsen på det mere overordnede plan. Uden den progression, som den filosofiske videnskabelige tradition har skabt i menneskets tænkning, er det svært for mennesket at overleve. Vi vil uddø ligesom alle andre dyrearter. Men der er også fare ved videnskab, global opvarmning, atombomber. Så vi har brug for både den filosofiske revolution og videnskab. Og det giver mening at fejre den som bringer sig, fordi det styrker traditionen, at den har en mærkedag. Og jeg er simpelthen så glad for, at I er kommet i dag. For hvis I ikke var kommet, jamen så havde vi ikke haft dagen i dag. Det er jeres skyld og min skyld, at vi måske kan starte en ny tradition for at fejre den tradition, som vores samfund, vores verden i høj grad bygger på. Det er et forsøg værd, og det er i hvert fald en tanke værd.